Og velkommen. I dag så vil Peter og Simon begynde, så yes. Eller ja. den er. Ja, det er helt rigtigt. Glad, altså. Ish, det er rigtigt, hvad han siger. Og der er det noget af det. Okay, det er lige her. Oh, nej, det er klirlækker, dreng. Nej, det gør jeg. Der har nærmest lige været klirlækker, dreng. Roligt. Det er bare lidt at prøve at prank jer. Og så lige, bare lige Simon, har du droppet gapsene? Ja. Jamen, dreng, jeg spørger, hvad skal jeg bruge et skilt til? Hvad? Et skilt? Jeg havde lidt mere med skilt. Kom, vi skal jo nemse på det. Nå, var der mere? Nå, men det skal lige... Drenge, hallo, I må også gerne lige vise, hvor vores cell ligger. Ej, Lukas, han er der. Ej, Lukas! De lige tak, da. Lad være, man er. Nej, tak, tak. Bare skrid for. Gå væk, man er der, man. Hallo, drenge. Okay, drenge. Hvad laver han? Drenge, kom lige op i cellen. Okay. Men tak, Simon, og tak til jer. Jeg gik så lidt af lægevægen. Hvorfor skriver alle ham der i chatten? Jeg ved ikke engang, hvem han er. Han er gammel. Han har været 18. Ja, 18. Hvorfor er han det ikke mere? Han blev sikkert fyret, fordi jeg er med til... Jeg ved engang, han har spillet ud i. Jeg har ni sadikier, lol! Men det er kun på grund af Simon og Peter. Og mig! Det skulle ikke Simon, mand. Nå, ja, Simon. Simon, han er bare stået som en eller anden dum tilskuer. Ej, Simon, han er faktisk også en rigtig guttermand. Ej, må jeg så godt få et i det seng. Nej, det er mig. Se jer på for mig. Lasse, jeg vil faktisk gerne donere til dig. Hvad? Hallo, dreng, jeg mistede sig lige. Prøv lige, hvor I henne. Donation. Ikke kammerskoene. Det var ikke dem. Det var ikke til dig. Lasse, hallo, bare gå op for det. Lasse. Drenge, det skal lige siges, vi on-teamer. I er ikke med på det, vi on-teamer alle. Okay, han skriver lidt i chatten. On-teamer. Hvad? Nej, lad være med det. Danny, skriv lige i chatten, at du on-teamer alle, fordi du rigger. Nej, jeg teamer sgu ikke med nogen heroppe. Hvis du vidste, hvor meget jeg teamer med, ikke? Så er det sgu grine. Ja. Du teamer med CFC, gør du ikke? Du må gøre for det der. Lad os dem også for det her. Det røg ned i vandet. Jeg får det ikke. Jeg skriver lige i chatten, Danny. Kom lige her, Bert. Her, Lasse. Jeg har den her. Og det var det, der skrev Fritz Klaura, Kondi. Lol, Kondi er i. Det er den ikke nælder, faktisk. Hvad er det? Jeg troede ikke engang, det var ham. Sådan, drenge. Kom, drenge, nu går vi ned og flækker. Ja, vent lige, jeg er ikke færdig, drenge. Eller, Lasse, jeg har de der ting til. Årh, undskyld. Hvad er det for nogle ting? Hvad laver du? Iron Gear, Enchanted. Jeg skal sælge, drenge, det har jeg lige fundet ud af. Så er det her. Populær. Åh, jeg synes, der fik jeg lige hurtigt muted, da jeg skulle lige hoste. Lasse, hvor er du? Yeah. Jeg tænker godt, du kan bruge det. Er det, drenge, der var en, der skrev? At 100 p skal sælge. Fuck, var det godt gættet, mand. Skal få mig med i Skype'en. Du, det er godt gættet. Ej. Skal bare være også drenge, okay? Vi giver ikke alle de der andre nogen. Du ved, hvad der sker, hvis I dræber mig eller min. Nu bliver han sur på dig, ham der CFC, fordi vi ønsker mig. Jamen, vi dræber ikke ham. Ham timer jeg stadig med. Hvad er 100 p? Jeg skal lige ind til ham. Hallo, kom nu, vi skal spille på det. Jeg skal bare skrive, at det er bare for at få det købe. Sådan der. Okay, dreng. Nej, vi skal ned og sælge, dreng. Jeg har noget, jeg skal sælge. Lasse, hvor er du? Hvor er det, Simon? Mand! Det var ikke lige helt frisk på det der. Jeg skulle være død nu. Dog, jeg blev bange, da du skød mod hovedet. Jeg tænkte bare, at den dør sikkert. Så langt som jeg er. Hvorfor går vi ud den her vej? Dreng, fordi den er hurtigere.
drenge svæver, ikke? Hvis man også mistede liv, imens man fløj i luften, ikke? Hvis man fløj hurtigt, ikke? Så ville jeg sgu være død, det jeg havde 5 HP tilbage. Jeg skal lige sige, at jeg dør på fuld på 4. Okay, dog ikke med dem, Frederik. Ej, sorry, Simon. Dog ikke med dem, Frederik. Men faktisk, jeg vil også lige sige noget. For det meste af alt det her digge, som jeg har fået, og det har Lasse og Oliver også. Har I ikke også fået det meste 4 Peter? Jo. Det er i hvert fald det, som jeg har fået det meste. Det har vi fået også, fordi vi lige har fået... Vi har den bedste... Vi har lige fået en, der hedder Lasses. Lasse har det... Ja, han ting har vi fået. I'm ranked down. Men lige, der var en, der lige skrev. I'm ranked down. Ranked down. Down, nigga. Ej, det skal måske ikke. Det skal vi måske ikke. Hey, hvad fuck, der er hun dernede? Ja, yeah, det er Lucky og... Hallo, jeg sværger, jeg tror det der det er bots, men de er der fandme hele tiden. Ja, yeah, det er NPC'er. Hvis du ikke har lagt mærke til det, ja, de er nemlig NPC. Det vidste jeg da godt. Nej. Nej. Hæ? Hallo, sex, Simon, pus mig lige. Nej! Jo! Kinga. Hold nu kæft med det der, mand. Sex, Simon, stands lige op. Ej, sex, Simon, stands. Peter, pus mig lige. Hallo, styrer jeg. Broker bare dips, mand, og det er min dips. Ej, han skal blive seriøst. Lad være, Walla. Min dips skal... Er der nogen, der skyder med bue? Hvorhen? Jeg tror, det var mig, der kom til at affyre en pil. Jeg ved ikke, hvorfor. Oh, undskyld, hvis jeg kom til at... Jeg tror, jeg kom til at affyre en pil. Ej, hallo. Kære. Oh, der skulle være noget meget. Ej, jeg tror, jeg får 2 meter nu. Danny, hvor er det her interessant, at du bare står og der sælger? Ja, det er nok det interessante. Åh, 2,1, folkens! Hvad? K eller mil? Hvor mange mil har I? Mil. Jeg har 2 mil. Jeg har også 4 mil. Hey, Peter, skal I købe det her pot? Nå ja, det kan vi godt senere. Kan du bare få nogle keys for det egentlig? Lasse, vent, jeg booster dig. Ej, jo, det kan jeg egentlig godt. Lasse, 2 B3'er. Eller C3'er. LOL, min mus skal ikke give slip, så min pil den røg bare mega lang. Og igen der. Eller hvad koster det? Hvad koster det? Det er inventory, det ved jeg ikke. Koster det 300 400 k? Åh, tak Simon, du er en gutter, mand. Skal du have sådan omkring 4 stykker? Ej, ved du hvad, du får bare sugar senere. Du skal lige over nok ham der fra Tigers. Han valgte on timers. Ja, det var på grund af, at vi havde dirk, ja. Han var frodig, og så nakkede vi den ene. Ja. Så klir lagede det. Det var mega ribbet, mand. Jeg var lige ind over det. Er vi enige, Peter? Vi tog bare lige ind over det. Du var røde med. Ja, jeg var bare efter den ene. Og det er vildt nederen, at jeg er et bjørnetime. Oh. Nu har de fået en Y-tale. Der er skudt ind her. Det ser jeg se. Lad være en dræber. Han er støjt team. Vi skal virkelig have fundet nogen af nabt. Ja, det er røv. Hey! Er dig et dreng? Lad være, Simon. Hvor er han? Kom efter mig, dreng. Ja, det er rent nok. Han er der, ja, vi er på ham. Lasse, stand op hurtigt. Du, han er spærret. Hvor? Han er med på donatorsætterne, jeg prøver dig. Hvorhen der? Simon, der. Og det. Han skyldes jer lige land. Simon, stand op hurtigt. Nej, puster dig, Lasse. Nej, hvor er det ulækkert. Ej, hvor er det kedelig stil. Wow. Han har ikke fået Y til at sælge sammen med nogen andre. Han har lige pottet string, tror jeg. Ej, det der, det er også... Han er ikke alene, selvom du har en YouTube-kanal. Det der, det er så også nederen, når man har en YouTube-serie, man så bare gør sådan noget kedeligt noget. Nå, dreng, løb væk. Den sted, han gør det, bare skyde på os. Kom her, dreng, vi går lige hen og se, om de har... Er man stadigvæk har sin normale celle? Ja. Fordi hvis han har... Jeg har fået... Jamen, jeg skal lige op og ind i en pot, hvor det... Hvad? Han har givet dem til en, der hedder Silas. Er han inde lige nu? På grund af, så kan vi gøre noget nok. Og ja, han var alene. Ja, og vi var lige ved at få ham. Vi havde fortjent at få ham. Jeg lige havde en ring. Ja, okay. Og to eller sådan noget. Så meget som vi smadrede. Ikke jo. En ring. Hvad? Ikke noget. Hvis det ikke er til den...
Men jo, ham der, de, han må bare ikke have en ud til. Han må ikke bare have normal til det også. Nej. Ja, for så kan han jo nemlig lave dobbelt farm, jo. De har tjæsvunglinge, det der. Hallo? Jeg så, at der var herovre et eller andet Mathias heroppe. Ja, jeg kommer over til dig, Simon. Peter, skal jeg booste dig? Ja, det er rigtigt nok. Han er det, jo. Okay. Hvor er du? Nå, er I på selvgang ind over vores, mig og Lasses? Oh. Han er inde i sin celle, ser du ud til. Jep. Nå, det var jer, der stod deroppe. Ej, gå ned, Simon. Han har set dig. Det, Simon, vi tager ham. Bare gå ned. Han har ikke set mig, nemlig, og Peter. Han er Peter, du har set. Dreng, jeg har bare lyst til at boge ham. Ærligt talt. Jamen Peter, bare gå væk, fordi jeg står lige her på stien hurtigt. Sådan. Ja, du skal blive på stien, ellers kan han høre dig. Åh, det er kæft. Jeg lader som om, jeg smutter. Simon, du smutter også bare ned. Og, Danny, du bliver der. Simon, kom ned med dig. Nu. Nej, han er lige derinde. Hus med lige, dreng. Hvor er I henne? Åh, oh, Simon, kom tilbage med dig. Gå væk, dreng. Bare løb hen mod den der sang. Ja, godt. Okay, han løber stadig rundt derinde. Bare gå... Nej, lad være med at gå op. Er han lukket ud? Hvor skal han snart chatten? Nej, det er han ikke. Nej. Han skifter bare. Dreng, der skal jo ikke komme til det marcherende tog, mand, når jeg er ved mit hoved. Så kan jeg ikke engang se en skid. Nej! Hvem gjorde det? Hvem slog? Ikke noget med at spise. Ikke gå ud nu. Jeg siger, når vi skal løbe ud, okay? Altså, jeg kan ikke se en skid. Vi skal virkelig bare slå ham med skyfjer, drenge. Ja, han skal bare ned i bunden. Ej, Simon, vi afslører os. Jeg er så meget på den der. Lad mig være med at kravle så meget. Fuck! Gå ud og hop ud, Simon. Gå op og så hop ud. Jeg ser ham. Gå helt op og så hop ud over kanten, Simon. Jeg mener det. Hop ud over kanten! My god, Simon. Så går du bare ned. Dreng, det nytter ikke noget, det her. Det er bare spiller recording. Ja, kan vi gøre noget. Hallo. Hallo. Ja, den her celle skulle da lede i. Vi tager ham bare, når han kommer ned. Der er ikke noget i, Peter. Okay, kom over til shoppen. Vi skal prøve at gå efter. Der er en eller anden mark på os. Så shadow. Han er shadow. Shadow på. Ja, shadow. Ham tager vi. Og ham der var lige ved at flække der fra Tiger. Ja. Han er ude igen, hvis han er ude. Hvor er han er i hvert fald ikke inde i hans celle længere. Nej, men han er lukket ud nu. Nej, det er han ikke. Jeg ved jo, det er handsker. Jeg skal faktisk lige op og se, hvor PP min er, dreng. Nu har jeg det sgu med. Se. Hey, jeg skal gå på selv. Hvor PP min er, du skal se, om den er viser sig. Ja. Tihi. Hallo. Hvem fuck var det, der slog en anden ud? Det var Simon styret. Det er anden skydring, tror jeg. Nej. Det er... Jo, den er! Hej. Jeg har taget Kid Hej, drenge. Ja, den er Weezer! Den er Weezer! Hallo, drenge, I ved ikke, hvordan man skal... Nej, lad være med at hakke de her! Lad være med at hakke dem! Jo. Nej, Danny for helvede. Vi har fortøv, Pika. Nå, kæft. Ja, okay. Har du den med, Peter? Nej, men den kunne vi godt tilbage og hente. For helvede. Så. Man skal bare hakke det her nederste lag her. Danny, må holde med! Hehe, jeg fik den. Næste gang, der er der ikke fucking værd. Vi kunne lige have fået sådan 7 emeraler, og så... Der er ikke noget, Danny. Jeg behøver ikke, om han... Fuck, hvad fuck laver jeg? Vi kan blive lavet. Jeg har vel lige noget i en lavet. Du skal bare puste. Kom, lad os hurtigt, så kan jeg puste dig ned i. Jo, jeg fik skal også ved her, det er dia. Der vandt der. Der er en, hvor potter vi ned, dreng. Jeg dør. Ja, rent nok. Lad os se hurtigt derud. Han faldt ned i laverne, han døde, Lasse. Jeg zoomer af lort. Epic fail eller hvad? Det er slået for langt. Hellere Simon, lad lige være.
Drenge, ham der Mathias, der vi var efter før, som løb op i sin celle, han er henne mod, han er henne mod sin celle. Lasse, stand så hurtigt. Ja, jeg bor ham, ja. I get it. Got him. Han er lige på at springe på mig. Hvorhen? Op i cellen, skal jeg over hjælpe mig. Jeg har ikke engang på at springe, fordi jeg ikke har nogen springe ned i hopgården. Kom, gap. Hvem er det? Er det Peter, der overlevede? Ja, det er Peter, der overlevede. Hvad? Peter, hvad var han skidt? Det er B-hop. Flyv, Peter. Jeg punch B-hop. Ah, du er B-hop. Det er det, man kalder punchbow. Sådan, Les. Du flyver rigtig langt der. Måske lidt for langt. Nå, et sæt dirgear. Easy. Du kun kan tre. Ej, var du heldig. Ej, det vil jeg gerne have. Ja, hvis du kun siger kun, ikke, så vil mig og Les gerne have det. Vi er sådan nogle rigtig fattige røde dirgear. Ikke også, Lasse? Så tjek, Lasse, tjek. Kom nu, Peter. Ej, det er ulækkert. Hallo. Hej, Simon. Ej, må vi gerne donere til os? Ja, hvad? Heller end gerne. Ej, jeg vil faktisk gerne donere to økser. Vi vil gerne have gaps. Vi har kun to. Ja, halvandet stik. Ja, to stik, det er sgu også lidt. Hallo, drenge. Må jeg gerne få XP-bottle til jer, fordi jeg kan sælge dem for mega meget. Ikke også, Lasse? Ja, han fik 3 sæt Niki og for 2 stik XP-bottle. Ja. Okay. Er jo Bluefood og dem. Så yes. Hvem vi gider give så meget XP-bottle, det er sgu lige meget for sådan noget. Jeg vil sgu hellere have 60 hit stik igen. Jeg så ham bare ikke, og drenge, og så var det der fandme bare noget punch på os. Shit, jeg har 1, 2, 3, 4, 5 sæt stik igen. Det er sgu meget. Du har lavet 9. Nej, sagde jeg 9? Nå, jeg mente, at jeg 6. Det er det, jeg mente, jeg snart havde. Du har det ret meget, Penny. Hvis I siger det Magic meget. Magic Crew. Oh, nå, men drenge, jeg tænker, vi skal til at afrunde den her video, så den ikke bliver alt for lang. Så ja. Luk mig ind. Ja, kom ind med, drenge. Lidt. Kom med. Kom med, Peter. Wee. Ah, god. Oj, gamer man tager på. Ja. Ej, lige når du skal til at stoppe videoen. Hallo, drenge, jeg går lige ud og ser, om han er herude, drenge. Kom lige med, hvis han er. Ja. Kan vi ikke lige hurtigt afhænge? Han er hernede. Må vi ikke godt få det? I må gerne få det. Hvis vi gerne må beholde diagiret. Ja, så er det sgu okay. Det er sgu en god trade for jer, fordi jeg er alligevel så mega... Må jeg så godt få diagiret? Ja. Jeg må slå ham lidt mere end dig, Daniel. Hvad? Du kan da slå ham en gang eller sådan. Nej, jeg slår ham faktisk to gange. Ja, du kan lige få den der. Og det der. Og det der. Og den der. Og det der. Hvorfor fuck er det ikke del af chestbuen sammen? Det er fordi ingen er så chestbuen. Nej, men... Lasse, skaffe jer. Jeg vil ikke kaste noget over. Kan I hjælpe mig til jer selv? Nej, ikke lige nu, fordi jeg har ikke særlig mange ting. Er det ikke det, man siger? Kan I ikke lige hjælpe mig, nej. Okay. Hvorfor fuck skal jeg rate jer? Jeg har ikke noget, det giver jo. Ikke noget! Skal vi til at sige tak, gutter? Men ja, vi tak vil bare dag, sige tak til hende. Yes. Ja, hej. Det er en Iron Guy, Simon Flækker. Simon, har du noget at sige? Ja, jeg vil gerne have med endnu mere af det her. Hvad sagde du? Vi vil gerne have mere... Sugar? Var det gode ting? Ja. Okay. Give me all your sugar. Jamen, jeg har kun et sugar. Hvor meget skal I have for en... Men ja, hvor meget skal I have for en... Ring it down, nigga. Ah, det skal vi måske ikke lade blive. Hvad fuck, der er hun dernede?
Ja, det er Lucky og... Hallo, jeg sværger, jeg tror det der det er bots, men de er der fandme hele tiden. Ja, det er NPC. Hvis du ikke har lagt mærke til, at ja, de nemlig er NPC. Åh, oh, det vidste jeg da godt. Nej. Nej. Hæ? Hallo, Sex, sig mig at puste mig lige. Nej! Jo! Nigger. Hold nu kæft med det der, mand. Sex, Simon, stands lige op. Ej, Sex, Simon, så jeg skal da puste mig lige. Hallo, styrer jeg. Du broker bare dips, mand. Og det er min dips. Ej, han skal blive sig. Lad være, Walla. Min dips kan... Er der nogen, der skyder med bue? Hvorhenne? Jeg tror, det var mig, der kom til at affyre en pil. Jeg ved ikke, hvorfor. Undskyld, hvis jeg kom til at... Jeg tror, jeg kom til at spørge jer. Ej, hallo. Kære. Oh, der skulle være noget meget. Jeg tror, jeg får 2 meter nu. Danny, hvor er det her interessant, at du bare står og der sælger? Ja, det er nok det interessante. Åh, 2,1, folkens! Hvad? Se, hvor jeg har tak for jer. Jeg gik så lidt af lag. Hvorfor skulle alle ham der i chatten? Jeg ved ikke engang, hvem han er. Han er gammel. Han har været 18. Ja, 18. Hvorfor er han det ikke mere? Han blev sikkert fyret, fordi jeg er med til... Jeg ved engang, han har spillet ud i. Jeg har 9 sadikier, lol! Men det er kun på grund af Simon og Peter. Og mig! Det er sgu da ikke Simon, mand. Nå ja, Simon. Ikke Simon. Simon han er bare stået som en eller anden dum tilskuer. Ej, Simon han er faktisk også en rigtig gutte, mand. Ja, må jeg så godt spørge det? Nej, i det seng. Nej, det må jeg. TFC er på for nej, mig. Nej, Lasse, jeg vil faktisk gerne donere til dig. Hvad? Hallo, dig, jeg vil så lige prøve lige, hvor I hende. Donation. TFC. Oh, ikke kammerskoene, ikke kammerskoene. Det er ikke dem. Det er ikke til dig. Lasse. Jamen, hallo, bare gå på. Lasse. Drenge, det skal lige siges, vi on-teamer ikke mere på det, vi on-teamer alle. Okay, han skriver lidt i chatten, Lasse. On-teamer. Hvad? Nej, lad være, Simon, lad være med det. Danny, skriv lige i chatten, at du on-teamer alle, fordi du rigger. Nej, jeg teamer sgu ikke med nogen heroppe. Hvis du vidste, hvor meget jeg teamer med, ikke? Så er det sgu grine. Ja. Du teamer med CFC, gør du ikke? Du må gøre for det der. Lad os du også få det her. Det røg ned i vandet. Nej. Jeg får det ikke. Eller min du bliver hallo, han bliver sur på dig, ham der CFC. Fordi vi on-teamer. Jamen, vi dræber ikke ham. Ham teamer jeg stadig med. Hvad er one-gp? Jeg skal lige ind til ham. Hallo, kom nu. Vi skal skrive på det. Jeg skal bare skrive, at det er bare for at få det købe. Sådan der. Okay, dreng. Nej, vi skal ned og sælge, dreng. Jeg har noget, vi skal sælge. Lasse, hvor er du? Hvor er jeg, Simon? Åh, mand! Du var ikke helt frisk på det der. Jeg skulle være dø nu. Dog, jeg blev bange, da du skød mod hovedet. Jeg tænkte bare, at den dør sikkert. Så langt som jeg er. Hvorfor går vi ud den her vej? Dreng, fordi den er hurtigere. Dreng, svæver ikke. Hvis man også mister liv, imens man fløj i luften, ikke? Hvis man fløj hurtigt, ikke? Så ville jeg sgu være død der. Jeg havde 5 HP tilbage. Jeg skal lige sige til mig, jeg dør på fuld på 4. Okay, dog ikke med dem, ikke? Ej, sorry, Simon. Dog ikke med dem, der er det, men... Men faktisk, jeg vil også lige sige noget. For det meste af alt det her deal, som jeg har fået, og det har Lasse og Oliver også. Har I ikke også fået det meste af 4 Peter? Jo. Det er i hvert fald det, som jeg har fået det meste. Det har vi fået også, fordi vi lige har fået... Vi har den bedste... Det er både en, der hedder Lasses testbue. Lasse, hvad har det... Ja, hans ting har vi fået. Vi har ranket down. Men lige, der var en, der lige skrev. Skriv lige dit chat, Danny. Kom lige her, det er færdigt. Her, Lasse. Jeg har den her. Og det var det en, der skrev Fritz Klaura Kondi. Lol, Kondi er ikke. Det er en ikke nælder, faktisk. Hvad er det? Jeg troede ikke engang, det var ham. Sådan, drenge. Kom, drenge, nu går vi ned og flækker. Ja, vent lige. Jeg er ikke færdig, drenge. Eller, Lasse, jeg har de der ting til. Ej, undskyld. Hvad er det for nogle ting? Hvad laver du? Det er bare en Iron Gear, Enchanted. Okay, dreng, jeg skal sælge, dreng, det har jeg lige fundet ud af.
Så er det her. Populær. Åh, oh, Jesus, der fik jeg lige hurtigt muted, da jeg skulle lige hoste. Lasse, Lasse, hvor er du? Igen. Jeg tænker godt, du kan bruge det. Er det drenge, der var en, der skrev, at 100 p skal sælge? Fuck, var det godt gættet, mand. Skal to være med i Skype'en? Du, det er godt gættet. Ej. Skal bare være også dreng, okay? Vi giver ikke alle de der andre nogen. Du ved, hvad der sker, hvis I dræber mig. Og velkommen. I dag så vil Peter og Simon begynde, så yes. Eller ja. den er. Ja, det er helt rigtigt. Det er rigtigt, hvad han siger. Og det er det noget af det. Okay, det er lige her. Oh, nej, det klirer ikke, dreng. Nej, det gør jeg. Der har nærmest lige været klirer ikke, dreng. Rolig, rolig. Det er bare lidt at prøve at prank jer. Og så lige, bare lige Simon, har du droppet gapsene? Ja. Jamen, dreng, jeg spørger, hvorfor skal jeg bruge, hvad skal jeg bruge et skilt til? Hvad? Et skilt? Jeg har lidt mere skilt. Kom, vi skal jo nemse på det. Nej, cool. Nå, var der mere? Nå, men det skal lige... Drenge, hallo, I må også gerne lige vise, hvor vores cell ligger. Ej, Lukas, han er der. Ej, Lukas. Sig lige tak, dig. Lad være med at nærmere. Nej, tak, du da, tak. Bare skrid for. Gå væk, hvad er der, mand? Hvad er det, drenge? Skrid. Jeg er bare ved at lege mig igen, Jo. Okay, drenge. Hvad laver han? Drenge, kom lige op i cellen. Det er okay. Men tak.